Hallo alle sammen, og ligesom vi i dag sidder jeg faktisk inde på stranden, men det er ikke så Pinguf der, som, ja, det er ham, sådan videoen handler om. Det er ham, der sidder og rager rigtig meget. Jeg nåede ikke at få det hele med, desværre. Jeg nakker ham herude, med til 3. Han har jo fået sin ting tilbage, bare roligt. Det er det, Gjern går ind i nu i hvert fald. Og jeg må ikke virkelig fik starten med. Det ville jeg virkelig gerne have haft, men ja, desværre fik jeg ikke det med. Men ellers så kan jeg egentlig bare se fra, ja, hvor videoen begynder. Han rager rigtig meget, fordi han dør med til B3. Og så bliver jeg ved med at nakke ham, for ja. Vi keder dig lidt, så ja. Nu er videoen, så kan du like, subscribe til kanalen, og så, ja, så nu er videoen. Lille Pink, hvor er det? Skal du have din ting, Pink? Giv mig den. Ja! Okay, så smutter jeg. Okay, vi sidder lidt langt. Hvad ser du der? Åh, tak for det, at så betræder den her gode pickaxe lige med. Hey Pink. Hvad sker der? Episode 2 snart kommer ud. Hvad mener du? Hvis ikke du giver mig min ting, så kommer episode 2, og jeg rager snart ud. Nej, jeg dropper din ting hernede, venner. Nej, jeg gider ikke ud! Jeg gider ikke ud! Giv mig dem! Altså det der lædergear? Giv mig mit brød. Giv mig min... Dit brød? What the fuck? Giv mig det! Åh, oh, det er givet. Ej, okay. Nå, jeg dropper det gear her, hvis jeg vil have det. Giv mig det. I min hjem ligger der, jeg ligger tingene i nogle forskellige steder. Pink, hvad er der galt, synes? Læg min fucking nosser! Ah, ellers tak. Vil du have dit P3? Hvad tror du på? Ja. Jeg vil her. Nej. Hey, kan du Pink, kan du skal op? Kom op, Pink. Der er vand herinde. Hvor er min depth? Ja, det er ligesom meget. Ja. Hvad så, Pink? Hvad så, Pink? Åh, hvad stod for din for, der gik jo i stykker sidst? Den anden aften, mand. Ja, det er den her gang. Ah, Pink. Pink, hvad er det så, Livia? Pink, hvad er det så, Livia? Pink! Haha.
kraftedeme lort til PvP, mand. Jeg har lort. Er værre end Fedder Plus, eller hvad siger du? Er du grøv, eller hvad? Man får dig godt, du røber ret. Åh, hvor helvede penge. Åh. Åh, mand. Altså, er der noget galt, eller hvad? Shoot min dut 1 minut, eller smut. Jeg tror, spring over. Så smut! Hvor er du henne? Ej, kom nu, Pink. Du får en ting, hvis du kommer. Nej, jeg sidder inde på tætting. Du må bare komme ind til mig. Fuck, hvor er du nemmer true goal, seriøst. Jeg var bare taget på talen til spawn og løb fra spawn. Jeg er på vej til min sæde nu. Og de P3 ligger herude, hvis du har det. Hey, det var dropbox. Nej, det var det ikke. Jeg nåede at slå dig. Jo, det var dropbox slash hitbox, og du fik det på rec, fordi du sidder i recorderen nu. Dude, du åbnede døren, så slog jeg dig. Jeg nåede lige at slå dig. Kan du ikke bare give mig min tid? Jo, så kom jeg ud, altså. Jeg hader dig. Jeg prøver det med P3 herude. Åh, jeg får el. Nej, du er P3, det knirrer. Nej, jeg sagde, du bare skulle tage det. Åh, mand. Jeg skal nok give dig en nysat med 3 penge. Ann? Nej, Ann? Ja? Ann, jeg vil... Lad det op nu, hold lige ud. Ann, jeg... Er du okay, Fink? Au. In a tank! Vil du gå lige ud? Gør du? Ja, jeg kutter strappen. Ah! Vil du den sætte på 3? Nej, jeg kutter strappen. Jeg kutter bare. Åh, mand. Jeg vil sige mange gange tak for at se den her video. Husk med like, subscribe til kanalen. Og så gå ind og subscribe til... Så gå ind og subscribe til Pink, og så ses vi i næste video. Hej.